Ja, hej. Jeg hedder Sten, og jeg kommer fra ingeniørfirmaet NVIDAN. Det er os, der slår stregerne på det her projekt, som vi skal udføre sammen med Odsherre Forsyning og med Aarsleff som entreprenør. Når vi skal udføre et projekt af den her størrelse, så har vi behov for at have en byggeplads, Skurby, hvor vi ligesom kan være, have vores kontorfaciliteter og noget. Og den her Skurby, den har vi etableret nede for enden af Centasvinget, hvor vi har vores hovedkontor her i området. Derudover så er vi på så mange steder på så stort et område, så vi etablerer nogle små pladser til nogle skurvogne rundt omkring i området ude på vejene eller på nogle arealer, hvor der er plads til dem. Vi forsøger at være meget opmærksomme på vores omgivelser, men det kan nok ikke undgås, at vi generer en lille smule, så hvis I har noget at beklage over, så kom til os, tag fat i gutterne ude på pladsen ude på vejen, eller kom ned til os nede på byggepladsen, der er altid åben dernede. Når vi nu skal lægge det her kloak ud i jeres veje, jamen, så er en af årsagerne til, at vi gør det jo, at der er problemer med, at der er højt grundvand i det her område, og det er en af grundene til, at nedsivningsanlæg og sådan noget ikke rigtig fungerer. Så det bliver vi også mødt af, når vi skal lægge nye kloakrør. Så derfor så er vi nødt til at lave grundvandssænkning, og den her grundvandssænkning, den er en, vi laver for at kunne lægge vores rør ude i udgravningen korrekt. Det vi gør, når vi grundvandssænker, det er, at vi suger grundvandet op af jorden. Og det gør vi ved at bore et lille plastrør ned og med et filter nede for enden. Og nede i det her filter, der suger vi så grundvandet op. Og det grundvand, vi suger op, jamen det afleder vi enten til noget dræn eller til nogle slanger, vi har lagt ud, sådan så at det ender i Fuglebæk Å, eller hvor det nu lige på den enkelte lokalitet er muligt at komme af med vandet. Det er sådan med de her anlæg, at det er meget vigtigt, at de kører kontinuert. Og derfor så er de desværre nødt til at køre i døgndrift, og de er også nødt til at køre, når det er weekend. Hvis man kommer op en weekend, og man synes, det er rigtig træls det her, så er det eneste, man ikke må, det er at slukke for det her anlæg. Vi ved godt, at det støjer en lille smule. Vi kan ikke få anlæg, der støjer mindre end dem, vi bruger her. Og det gode ved de her anlæg er, at det er nogen, vi flytter med. De flytter med os, når vi lægger ledningerne. Det er ikke sådan, at man har et anlæg stående ud for sig i flere uger og flere måneder. Hvis der er nogen, der kommer ud og slukker eller udøver hærværk på det her i en weekend, jamen, så betyder det, at man får det her anlæg stående i tilsvarende antal dage bagefter, fordi hvis det er slukket, jamen, så skal vi starte forfra. Så skal vi til at suge vandet op i jorden igen, og så kan vi ikke komme videre. Og det betyder også, at hvis I nu oplever, at I kan se, at anlægget ikke kører, I kan høre, at det ikke kører, jamen så har vi en plastelefon, så ring endelig på den, så har vi folk, der kan komme op, uanset om det er fredag aften, eller lørdag morgen, eller søndag morgen, så kommer de op og får sat gang i anlægget igen. Så det vil være rigtig fint, hvis I vil bruge vores plastelefon til det.